jeg kan nok ikke blive fri for mine briller. Jeg ved ikke om stand-up, og de sådan normalt har briller, så står sådan her med deres papir. Ja, nu bliver vi vel lige lidt nervøs. Men jeg har jo lutter gode folk omkring mig. Det har du. Ja. Altså, jeg har kaldt det her lille show, som er mit første show ever med stand-up, for tandlæge for sjov og gravid for alvor. Ja. Og så har vi resultat af graviditeten siden der. Men så er der også bare lige sådan lidt, hvis der er tid, så er der noget, der hedder lunken mælk om mandagen. Og så er der også lidt teatererfaringer. Ja, det bliver sådan lidt ekstra nummer her. Der. Har du kun et ekstra nummer? Det er nok det der teater noget. Og lunken mælk, det er sådan ekstra. Så det er godt. Så er vi trygge. Men tandlæge for sjov, fordi jeg vil egentlig godt lige høre, hvordan har I det med at gå til tandlægen? Au. I love it. Der er jeg fra det ene til det andet. Ja. Hvad med jer andre? Ikke så godt. Det er ikke, det skal bare overstås, tænker jeg, og så er det jo rart at komme derfra med rene og så firer tænder. man bare aldrig til tandlæge, så det. Ja, men altså sådan, du ved, Annes reaktion der, det er jo ligesom sådan det, man tit hører i hvert fald. Så er jeg næsten blevet mobbet med, at jeg godt kan lide at gå til tandlæge, og derfor så har jeg sådan forsøgt, om jeg godt kunne få det til at blive lidt værre. Men der er bare så mange ting, der står i vejen for, at det skulle være værre at gå til tandlæge. Altså, det begyndte faktisk at blive rigtig sjovt, synes jeg, dengang, at jeg begyndte med et godt smil i Esbjerg. Tandlægen var tysk. Der var også klinikassistenter fra mange forskellige lande. Og det, jeg synes, det var lidt sjovt at prøve at ligge og tale tysk. Og vi havde det bare så sjovt med det her med tysk. Og så var der en tandlæge, klinikassistent, der hed Randi, og hun var altså noget af en grinebyder. Så altså, det kan godt være, at jeg kom derop sådan halvdårlig humør, men jeg kom altid ud i højt humør bagefter. Og Randi, hun havde også sørget for, at der var sådan et apparat, som var helt nyindkøbt, og det var første gang, man gik fra at tage aftryk til kroner, og dem har jeg fået mange af jo, til at de skulle indscannes på sådan en fin 3D-scan. Og så skulle det her nye apparat, det var de alle sammen meget havde betaget, at de havde fået det, og det skulle have et navn, og så fandt Randi ud af, at den skulle hedde Annemette. Og det hed den. Hver gang jeg kom, så blev der rullet ind, når der var nogle kroner, og så kom Annemette ind ad døren på den måde. For du er her jo alligevel altid, sagde de så. Okay. Er det rigtigt? Den her, den går sådan ud tit på mig. Vi må godt lyve en lille smule. Overdrive. Jamen det er rigtigt, den her med. Og det var faktisk rigtig sjovt, men alligevel så tænkte jeg, jeg vil så godt lige, da det blev sådan rigtig, rigtig dyrt med implantater, så tager jeg så lige til Spanien. Fordi der var en tandlæge med på Costa del Sol, som hed Anders, som kunne gøre det sådan halv pris. Og så tænkte jeg, okay, så tager vi derned. Men altså det blev jo ikke engang, altså dernede blev jeg faktisk drillet med det her, altså at de der spanier sagde til mig, jamen du ser ud som om det er bare så sjovt at gå til tandlæge, altså, jeg havde tænkt, det skulle være noget med traumas, og sådan noget, sagde de så, de her traumer, og jamen, det synes jeg ikke, jeg havde, fordi at når jeg skulle til tandlæge, så startede jeg med at tage en dukkert i Middelhavet, og så sætte mig i en liggestol og blive tør i solen, og det var simpelthen svært at blive meget dårlig humør over at skulle til den her tandlæge. Og hvis jeg skulle komme i tanke om, at det kunne være lidt dårligt, så skulle jeg bare tænke på, at jeg fik procenter til sådan en ferielejlighedskompleks på et af de bedste steder dernede. Så jeg igen var lige ud til stranden og bare nød det maks, mens jeg kom over det her. Det lykkedes så stadigvæk ikke at få et normalt forhold til tandlæger. Ja. Jeg skal også lige nævne, at min tandlæge, Anders, da han var så med i Gindberg på kanten, som også var nede og undersøge de her danskerfællesskaber, som der var dernede. Så der sad han på forreste række og grinede, altså, så jeg blev også ligesom mindet om det, da jeg var taget til Danmark. Men altså det her med tandlæge, jeg vil godt indrømme, at det folk nok synes er sjovest, det er nogle af mine teateroplevelser. Men jeg selv er jo bare så meget til tandlæge, så jeg er nødt til lige at fortælle lidt mere om det. Ja. Så kom jeg tilbage til Esbjerg, og efter nogle år skulle jeg så til Aarhus, og jeg synes, at så godt smil i Aarhus, det har simpelthen svært ved at vende mig til, fordi man griner slet ikke lige så meget. Altså, og klinikassistenten var erstattet af sådan, altså der var bare en tom stol, og så
Altså, det var sådan nærmest selvbetjening der, sådan, så det var sådan. Men det hjalp så lige her i februar, hvor jeg blev sendt hen på Trøjborg. Da jeg kom ind på venteværelset der ved en Trøjborg-tandlæge, fordi jeg skulle have en specialbehandling der, så stod der så masser af digtsamlinger, og det var der, jeg fandt ud af, at Benny Andersen havde skrevet en glimrende digtsamling, som faktisk kort før han døde, som var rigtig god. Og der var også Henrik Nordbrandt, så da jeg kom ind i tandlægestolen, så beklagede de ventetiden, så sagde jeg, at jeg har bare hygget mig med digtene. Og så satte de faktisk digtoplæsninger på under en stor del af seancen, ikke også? Altså, så What's Not to Like. Han havde også lige en indledende snak om mine tænder, hvor vi kom ind på implantater og Costa del Sol, og så sagde han, jeg har lige købt 3 billetter. Altså til mine 3 børn, og så til mig selv her til morgen, fordi jeg skal derned til sommer. Han skulle så være lige syd for Granada. Og han begyndte at fortælle om, hvordan han kendte en advokat, hvis bolig han sådan plejede at låne, og lige ved siden af boede Bacardi-familien. Og jeg lød som om, jeg ikke rigtig vidste, hvad det var. Jeg tænkte, det kan da ikke være dem med rom, men det var så dem med rom, som altså havde distilleri. Og han begyndte sådan at fortælle, og så sagde jeg, jeg kan lige se det for mig. I står der på balkongen og kigger ud over Middelhavet, dig og Mr. Bacardi, med hver jeres rum. Og så spiller C.V. Jørgensen i baggrunden med den her Costa del Sol-sang. Costa, hvor solen den danser. Og det var simpelthen så smukt, altså alle de billeder, der kom ind, at jeg kunne bare mærke, at under øjenlågene, jeg lå med lukkede øjne, så sparede en masse tårer, og hvis jeg åbnede øjnene, så vidste jeg bare, at de ville falde ud af det, ville jeg helst ikke. Men på et tidspunkt, så virkede det for mærkeligt. Han forsøgte at få en snak i gang med mig om den her behandling. Jeg bare ikke åbne øjnene, så sagde jeg, så kommer der altså tårer ud, fordi jeg savner Spanien så meget. Og det var da i orden, og han begyndte så, når der kom en tårer, så tørrede han så lag. Ja. Og så resten af den der tandlægesession, så spillede han bare, han satte i loop den der Costa del Sol-sang, som kørte hele tiden. Igen, det lykkedes ikke at blive helt sådan på et normalt forhold til det, synes jeg ikke. Jeg synes bare, humøret det steg voldsomt. Og det er også fint nok, når det nu koster 9.000. Det gjorde det. Ja. Jeg tænker lidt sådan, jamen altså, man må selv bestemme. Nogen synes, det er sjovt at købe en diamanter for 9.000. Jeg køber så sådan et møde der, hvor vi møde, ikke? Nå, men så var det sådan også undervejs, så spurgte han så rigtig mange gange, om det nu gjorde ondt, og fordi jeg havde sagt, at hvis det gjorde ondt, så ville jeg lige sådan løfte en hånd. Men det behøvede jeg ikke, for han skulle nok spørge mig, og det gjorde han virkelig, og det var virkelig hver 5. minut, og det er jo mange gange på 2 timer. Okay, og er du sikker på, har du det godt, og gør det ondt og sådan noget? Og jeg prøvede bare sådan at lave nogle lyde, som var positive, så. Og så sagde han så bagefter sådan, nej, hvor gør du det godt, hvor er du dygtig, og det sagde han bare hver gang han spurgte. Og til sidst så tænkte jeg, jamen hvad gør andre, altså der er nervøse? Altså hvad gør I, hvis I er nervøse og har tandlægeskræk? Betaler ikke 9.000. Ja, men hvis I sidder der, fordi han må være vant til nogle slemme reaktioner, når han sådan helt sådan, nej, hvor er du dygtig, det var sådan helt vildt, hvor dygtig han synes, jeg var, ikke? Altså. Det var. Det har min tandlæge aldrig sagt. Nå. Skift til ham på trøjen. Jamen så, så spurgte jeg mine svigerinder, nu har jeg så mange svigerinder, så jeg synes ikke, jeg hænger nogen ud ved det. Så det er en af mine svigerinder, der har tandlægeskræk, så spurgte jeg hende, jamen hvad gør du der siden, altså, ikke også? Så siger hun, jamen jeg kaster op. Altså, det er sådan en refleks. Altså, min tandlægeskræk, det manifesterer sig på den måde, at jeg kaster op. Og jeg kan ikke gøre noget ved det. Det er en refleks, når jeg bliver rørt et bestemt sted i morgen, så kaster jeg bare op. Altså, så kan jeg måske godt forstå den her med, hvor er du dygtig. Sådan, altså, jeg må være vant til lidt at være det. Så. Ja. Så det var min tandlæge for sjov afdeling. Ja. Ja.